Hej. Vi skal se på tips og tricks på rengøring. Det første I gør, det er at trykke på de 3 streger oppe i venstre hjørne. Så har I plejen. Så har I systemrengøring, som man kører flere gange om ugen, og mixerskyldning og skyldning af mælksystem og så videre. Hernede der har vi faktisk en spændende en, der hedder vejledninger, du kan trykke på. Der. Så har du kaffeudløb, hvordan man afmonterer det og renser det. Og der har den viser fuldstændig i billeder, hvordan I skal gøre. Og skilte ad og komme det i vand. Og vi kan tage en mere, der hedder mælkeskummer, der igen viser, hvordan man adskiller det. Så kører vi videre. Det viser igen mere adskillelse og hvordan man renser det. Og der er selvfølgelig en masse forskellige her med mixersystem og filterskift også. Det problem, at der er nogen, der har, temmelig mange faktisk, det er, at den siger, at drykbakken er fuld, hvor den faktisk ikke er fuld. Men der er det ret vigtigt, at I får tørret af her, fordi hvis den er beskidt, eller det er våd oven på den her forhøjning, så vil den sige, at drykbakken er fuld, på grund af en sensor, der sidder lige nede under. Så ret vigtigt. Jeg vil så også sige, når I tømmer den, så lad være med at tømme den den vej. Hvis nu I tømmer den her anden vej, så bliver den ikke våd, den deroppe. Så et tips og tricks til at komme videre med gloppen, så I kan få noget god kaffe igen. Der er rigtig mange, der har spurgt om, hvordan man renser bryggeren. Starter selvfølgelig med at tage grumsbakken ud, og så tager vi spildbakken af. Så er der en bundstykke her, der også skal ud. Så er I hånden ind, håndfladen, og så tager I forrest med fingrene. Jeg skal nok vise den, når man kommer ud. Det er den her, man trykker ind, og den skal holdes inde hele vejen, mens man tager bryggeren ud. Og så kan man slippe den igen. Så skal den skylles bare under varmt vand. Vigtigt. Den bliver godt rengjort. Man kan også tage en børste, rengøringsbørste, hvis det er. Det, der er vigtigt, det er, inden I sætter den ind igen, der er det vigtigt, at den her indvendigt, den er tør, selve trakten, for ellers så vil kaffen hobe sig op der og klumpe sammen. Nu er den rigtig fin. Så igen, tryk ind her, og hold trykket, mens I sætter den ind. Lægger den ind her, vandret, og når den kommer længere og længere ind, så er det en lodret. Sådan der, og så sidder den der. Så skal det hele bare samles igen. Det er ret ofte, at jeg får et opkald, at maskinen siger, at der er ingen bønner på kværnene, selvom der er bønner i beholderen. Ligesom den fejl, at vi har her på maskinen nu. Det, der faktisk ofte er problemet, det er, hvis I åbner displayet, så har I håndtaget her. Når det hænger nedad, så er der lukket for bønnerne. Så det man gør, det er, at man skubber det op, skubber det, lukker displayet og trykker OK. Så er det åbent for bønnerne igen, og den laver kaffe. Hvis nu, at der lige pludselig ikke er noget kakao på maskinen, eller der ikke kommer kakao ud, når I trykker, så kan det være den her skyder deroppe, der er skudt over til venstre, så der er lukket for kakaoen. Så skub den over til højre, så er der kakao igen. Rensning af brygger på skying, det er, at I skubber udløbshovedet op, og grumsbakken som sagt ud. Så tager I spildbakken af. Så tager I hånden ind under bryggeren og trykker, og viser, når jeg får den ud. I holder den derinde under hele processen, mens I tager bryggeren ud. Slipper den, nu har I fået den ud, og skyller den godt her i bunden, for den som regel er godt snallet til og beskidt. Og bare give den en ordentlig omgang, den kan godt tåle vand. Når I sætter den i igen, så er det vigtigt, at trakten heroppe er helt tør, og rampen hernede indvendigt er helt tør, så ikke kaffen klumper sammen.
så har vi et problem mere nemlig. Selve bryggeren udvalgt, det behøver ikke at være tør. Samme proces igen, når I skal ned. Trykker forrest på knappen. Kører bryggeren ind. Og sætter den op på plads. Og så kan jeg lige vise, hvis det er, I ikke kan få den på plads, så kan det være det her hjul, der har drejet sig en lille smule. Så det tager jeg lige at dreje bare et par millimeter. Plejer at være nok. Og så sætter I den på plads. Sådan der. Og så selvfølgelig spildvangen på igen. Og grusfladen på plads. Hvis I skal have renset de her beholder, og I vil have dem af, så sidder der en skydelås hernede. Så fat i, skyder den helt over mod venstre, til den siger klik. Så er de til at tage af. Og det samme med den anden. Klik. Så har I den, så I kan rense dem. Læg det i blød i noget sulfo. Et par timer, så er det til at få af. Og tøm den selvfølgelig først. Og så er det vigtigt, at de er helt tørre, når I sætter dem på, så ikke det begynder at klumpe sammen. Og når de skal retur, så sætter I dem ned her, trykker dem ned, og så tager skyderen over igen til højre. Vigtigt, at I holder dem nede, og skyderen over til højre også. Så er det åbent for kaffen igen, og den er klar til at producere kaffe. Hvis nu I skal have bønnetårnen af, blandt andet hvis nu den har en blokeret kværn, så kan der sidde noget i kværnen, så skyder I de splader op, tager det grønne håndtag ud til og skubber det helt ind derind, så det hænger vandret eller lodret. Så er der lukket. Så kan I tage bønnetårnen op. Vi kan lukke op igen. Sådan der. Så hvis I kigger her ned i kværnen, så kan man prøve at støvsuge de bønner op, der sidder her, og være heldig, at man kan få det op, der sidder i klemme dernede. Hvis I ikke kan, så skal der en teknik ud og lave det. Vandflowfejl på de her maskiner, det kan være en tilstoppet brygger. Det kan være, at der er lukket for vandet nede på ballofixer. Det kan også være noget, der sidder inde i systemet. Det man kan prøve, det er, at man kan prøve at lave en rengøring, hvor I bruger kaffetaps, og så i stedet for én taps, så smid 3-4 taps i på en gang i stedet for, og så prøv at lave en rengøring for at se, om I kan skyde hul igennem. Eller se, om der er lukket for vandet. Det er, hvad I kan gøre. Ellers så skal der en teknik